30 vi har set osv. Så kommer vi til den summerede hyppighed. Den tæller sammen, for hver gang jeg går et skridt op, så kigger den sig tilbage, kan man sige, og ser, hvor mange har jeg nu talt sammen i alt. Jeg har både talt 12 og 8. Hernede så kigger man sig tilbage og tæller 4, 5, 6, 7, 12, eller 5, 6, 12, 8. Hvad giver det til sammen? Og det vil sige, hernede i bunden, der har den talt det hele sammen. Der er to måder at regne det her på, og i dag vælger jeg den nemme. Den anden involverer dollartegn, og det er også sjovt og vigtigt og nyttigt. Men lad os tage den nemme og hurtige måde den her gang. Når jeg skal regne den første ud, der er ikke så meget at lægge sammen, for der er ikke noget andet at se end de 8, så jeg kan bare skrive lige med, og så referere til den celle herover. Sådan, så viser den her celle, hvad der står i den. Ændrer jeg det, så ændrer den sig også. Sådan. Så nu bliver det lidt vanskeligere, fordi nu skal jeg have talt sammen, sådan så jeg både får det tal og det tal med. Jeg kunne jo godt bare lægge de to sammen. Men så vil den, hver gang jeg kopierer, fordi det er jo helt det med at være doven og få Excel til at gøre arbejdet, så man ikke skal skrive så lidt som muligt. Hvis jeg nu kopierer nedad her, så vil den blive ved med kun at tage de to lige ovenover, hvis ikke jeg bruger et dollartegn. Hvis jeg nu gør sådan her i stedet for, at jeg lægger den her sammen med den her op, så lægger jeg både det tal sammen, jeg har nu, sammen, og det tal, der står lige ovenover, sammen. Fordi den her viser jo, hvad der står der. Hvis jeg nu skal fortsætte, nu gør jeg lige skrivearbejdet, men jeg har egentlig skrevet nok allerede. Jeg kan godt trække og slippe på nuværende tidspunkt. Hvis jeg nu skal lægge alle de tal sammen, der står her 6, 12 og 8, så skal jeg sige 6 plus, men i stedet for at sige plus 12 plus 8, så kan jeg bare sige plus 20. De 20 har jo allerede lagt 12 og 8 sammen. Det vil sige, at jeg kan bare lægge den her sammen. Kan vi kende et mønster? Den der celle lægger den og den sammen. Den der celle lægger den og den sammen. Det vil sige, når jeg flytter cellen en ned, så lægger den bare sammen lige ovenover. En celle til venstre og en celle ovenover. Det kan Excel godt forstå, så derfor så klikker jeg bare på den her celle, trækker den lille firkant i hjørnet, og så lægger Excel lystigt sammen. En lille detalje er, at lige præcis det tal 51 hernede, det lægger alle, det er i virkeligheden summen af alle observationer i alt. Det sidste tal i den summerede hyppighed er i virkeligheden, hvor mange observationer der er i alt. Yes. Så skal vi til frekvensen. Der bliver det lige en tak sværere. Frekvensen, det er hvor stor en, man kunne sige, det var hvor stor en procentdel af observationerne, der er 10'ere, hvor mange procent der er 20'ere osv. Man skriver det bare ikke som procent, man skriver det som procent omregnet til decimaltal. Lød det svært? Det er det ikke. Nu prøver vi lige at se en gang. Hvis vi nu skulle regne ud, hvor mange procent de her 8 observationer er ud af de 51 observationer, der er alt i alt, så kan jeg bare sige lige med 8 divideret med 51. Når jeg trykker Enter, så får jeg ikke hvor mange procent det er, så jeg skal lige gange med 100%, ligesom I er vant til, når I regner med procenter. Sådan. Så står der pludselig, nu glemte jeg lige noget. Der skal ikke stå procent bagved, der skal bare stå 100. Sådan der. Det vil sige, 15,69% af det samlede antal observationer, det var 10. Så trækker jeg ned og tænker, så regner Excel selv det næste ud. Men nej, hvorfor gør den ikke det? Jo, for her slipper jeg nemlig ikke for dollartegnene. Lad os lige prøve at kigge på formlen en gang. Prøv at se, hvad Excel lægger sammen. Jeg har flyttet cellen ned, men jeg glemte at fryse den her celle fast. Det er den her celle, jeg skal bruge hele tiden til at sammenligne med. Den skal sammenlignes med den, og den, eller den skal sammenlignes med den, og den med den, og den med den. Det er hele tiden celle C10 for mit vedkommende, der skal sammenlignes med. Så jeg har altså brug for nogle dollartegn nu. Så jeg sætter dollartegn foran C og dollartegn foran 10. Når jeg nu kopierer, så fortæller den mig, at 15% var 10'ere, 23 var 20'ere, 11% var 30'ere. Og så var det jo, at jeg sagde, at det slet ikke var procent, man viste her. Man ganger ikke med 100, man viser
den brøkdel der, som om det var en lagkage. Og så siger man 0,16 lagkage, det svarer til 10. Regner vi lige efter her engang. 0,24 lagkage, det er 20. 0,12 lagkage, det er 30. Men det betyder altså bare, I kan bare læse der 16, 24, 12, 10, 8 og så videre. Når I laver den her opgave selv, så er der sikkert kommet en masse ekstra decimaler her. Der kan være, der står 0,1569 et eller andet. Det kan I nemt klare, hvis I gerne vil slippe af med decimalerne. Vi har nemlig kun brug for de 2 første, måske 3. Det kommer an på opgaven. Så højreklikker man her, siger formater celler. Og så kan I vælge ud for fanebladet tal, og så bare 2 decimaler. Og så OK. Og så er den klaret. Så kommer den sidste, den summerede frekvens. Nu tæller vi sammen. Nu begynder vi at samle lagkagestykkerne og se, om det giver en hel lagkage til sidst. Og det der med at samle lagkagestykkerne et ad gangen, det har vi faktisk, den teknik har vi brugt en gang allerede herover. Der samler jeg sammen lidt ad gangen, indtil jeg har det hele observationssættet. Det vil sige, selve regneteknikken heroverfra, den kan jeg bare genbruge. Så det første, jeg kan gøre det, jeg kan tage den her og sætte ind der. Se, der er lige en detalje her. Selvom Excel skjuler alle decimalerne bag de der 0,16, så er det der stadigvæk. Den viser os kun de 2, som vi har brug for. Det vil sige, at vi får også brug for at ændre på den her lige om lidt. Det gør vi lige om lidt. Så tager vi den her og kopierer over. Sætter ind. Og så kan jeg køre træk og slip. Så håber vi, den ender på 1 hernede. Det gjorde den sørme. Jeg har fået samlet hele lagkagen ud af de stykker her. Og så skulle vi lige have sat det til kun 2 decimaler. Formater celler. Tal. Antal decimaler 2. Den er god nok. Okay. Sådan. Så mangler vi lige en sidste del af opgaven. Det er kvartilerne. Kvartilet angiver, hvornår man er nået til den første fjerdedel af lagkagen, den anden fjerdedel, den tredje fjerdedel af lagkagen. For eksempel, så kunne man man starter med at tælle, man ordner dem her i rækkefølge, og så tæller vi. Der skal mere end bare 10'erne. Der skal faktisk en hel del af 20'erne til os, før vi er nået til 25% af det samlede antal. Før vi er nået til 25% af det samlede antal målinger eller observationer i alt. Det vil sige, fordi jeg skal tælle forbi 10'erne og videre op mod de 39, altså skal ind og bruge nogle af 20'erne for at komme op til 0,25, så starter første kvartil her. Husk, at det står også nederst på side 83 i bogen, hvad det er. Det er beskrevet på en anden måde der, men jeg siger det samme, som der står i bogen, bare på en anden måde for jeres skyld. Så skal vi til at se på anden kvartil. Det er der, hvor vi når til at have talt halvdelen af observationerne sammen i alt. Halvdelen, det svarer til 0,5, og det vil sige, vi når forbi 0,5 ved de 30. Det vil sige, allerede ved de 30, der når vi til anden kvartil. Tredje kvartil, så skal vi altså tælle op, tælle, indtil vi når til 0,75. Altså 75% af alle de observationer, der er i alt. Herop kan vi fortælle for eksempel, at 25% de ligger fra 20 ned efter. 25% af observationerne, de ligger mellem 20 og 30, eller fra 20 til 30. Og så skal vi se de næste 25% til tredje kvartil. Vi tæller, indtil vi når til 0,75. Det gør vi et eller andet sted inden i den, der hedder 60. Det vil sige, vi skal have nogle af 60'erne med, når vi tæller den vej her ned efter. Vi skal have nogle af 60'erne med, for at nå op på 0,82. Eller 0,75. Så her starter tredje kvartil. Eller her ligger tredje kvartil.